Hej og velkommen til Skive Køletransport AS, ETS-ATS. Det er et firma, som det er, at vi har lavet, altså sådan for at hygge os og snak og morskab. Men vi har lavet sådan, at det bliver, at man ikke kører ind i hinanden. Man må ikke lave sjov, når man kører i lastbilerne. Kun når vi snakker over TS'en. Men man må aldrig gøre sådan, at der er nogen, der kommer til at køre galt. Og man må heller ikke køre ind i nogen med vilje. Så men i dag har jeg bare nogle kammerater med, som I kan se. Det er nogen, som der kører med for os at repræsentere det. Så jeg håber, at I vil tage rigtig godt imod dem, og skal vi så ikke bare køre? Det gør vi. Vi kører til Bergen først. Ja, boy. Og skal jeg tænke mig om. Vi har også en TS. Prøv lige at holde der rødt. Og vi vil meget gerne have, da I kommer derpå, hvis der I søger ind i firmaet. I får IP-adressen og sådan noget. Det står der inde i beskrivelsen og sådan noget. Vi holder ved siden her. Så. Men så vil jeg bare køre, og jeg siger nogle ord imellem. Og hvis der I har nogle spørgsmål til firmaet, jamen så skriv I dem bare ned i kommentarfeltet. Og jeg skal huske at sige, i reglerne, der står der, vi kører bare igen, at vi kører efter skiltene. I kan lige så godt holde. har jeg rød igen? Ja. Der står der, kør efter skiltene. Og tal pænt til hinanden, men man kan godt lave sjov. Og hvis I bliver irriteret eller drillet, så skal I kontakte en admin. Kør. Og mobning og sådan noget, det accepterer vi ikke. Så, men hvis der I har lyst til at søge ind i firmaet, så er I meget velkommen til det. Så nu vil jeg bare køre, og så ja, og så siger jeg nogle ord ind imellem, som ja, eller noget. Det finder vi ud af. Men jeg vil håbe, at I vil søge ind i Skive Køletransport AS ETS /ATS. Drenge, vi har aftalt i dag, at vi kører efter skiltene. Ja, selvfølgelig. Yes. Lastbil. Kommer ind bagfra. Og hold i god afstand. Jo. Brødre, du advarer om
Der kommer... Ja. Vi har også følgebiler i firmaet, men der skal man tage kørekort til, har vi valgt. Det er simpelthen fordi, at så er der nogen, der kan finde på at bruge deres kort som lort. Eller et eller andet. Så derfor har vi valgt, at man kan tage kørekort til følgebil. Og det skal du tage med en admin. Så. Vi stopper med at filme, når det er, vi er i Bergen. Eller Bergen. Ja. Modgørende. Oj! Modgørende. Men alt det der om reglerne og sådan noget, det kan I læse ind i beskrivelsen eller sådan noget. Så, og nede i bunden, der står der også, hvem der er admin herinde over. Så. Hvad spørger dem for højre, eller? Ja, der holder... Ja, en- er nogle holder- betinget vigepligt, så han skal bare vente. Ja, Ja, det skal han ikke sikkert. det er jo ikke alle, der gør det. Hvor tager vi med færgen hen? Bergen. Jeg kører frem og holder. Ja. Der holder en Volvo med... Jamen, der er no collision. Ja, men stadig. Bare kører vi herover. Jeg holder jo til en her. Ja. Venstre side. Hvordan fanden er det, han holder? Der kommer en bil. I... Modtaget. Vi skal ind til Bergen ved siden af garagen. Venstre her. Ja. Ja. Og ja. Og vi vil meget gerne Skal vi have... ikke bare køre på værksted eller vente på dig? Jo. Og vi vil meget gerne have, at I
kører med skinnet her. Det her skin her. Lastbil og alt andet. Som lygter, roseblink, alt muligt Skal du andet. til dig i NT? Det blander vi os ikke i. Men skin og tag. Det blå der, som der I kan se op over. Det vil vi gerne have der I skriver ind. Så. Men det er det eneste vi forventer af jer. Ellers alt andet, det blander vi os ikke i. Så. Men jeg håber I vil søge ind i Skive Køletransport AS, ETS, ATS. Vi vil meget gerne have chauffører, der kører online også. Men vi kan også godt tage chauffører, der kører single player. Så hvis I har lyst til det i jeres fritid og sådan noget, jamen, så må I gerne det. Så må I meget gerne søge ind. Og man behandler sine kollegaer pænt. Så, men hvis der I ser den her video her, og I ved, der er nogen, der kører det af jer, så må I meget gerne sige til dem, at hvis der de kører for et firma, så må de meget gerne søge ind. Og det var Skive Køletransport AS. ETS/ATS. Vi kører begge dele. Så. Jeg håber, at I vil søge ind, og tak fordi I så med på denne video.